God dag, mine damer og herrer, Jesper det Dagen her. Lige hurtigt inden videoen starter, så husk, I stadig kan nominere folk til Guldtuben. Og jeg vil synes, det vil være super fedt, hvis I gad at gå ind og nominere mig til mest lovende. Og det er simpelthen dem, der har under 15.000 subscribers, så kan man gå ind og nominere dem til mest lovende. Så det kunne være super fedt, fordi jeg ved godt, jeg kan ikke måle mig med de der års YouTuber og sådan noget, fordi de har jo fandme flere 100.000 subscribers. Så sådan kan jeg ikke måle mig med, det prøver jeg heller ikke på nogen måder. Men der er den her kategori, der hedder mest lovende til os, der ikke er så store. Så hvis du godt kunne tænke dig at hjælpe mig lidt på vej, og godt kunne tænke mig at se mig på Guldtuben, så kan du nominere mig til den, der hedder Årets Mest Lovende, hvis I popper ind på linket, jeg har smidt ned i beskrivelsen. Så kommer jeg ind på nomineringssiden, og så kan I simpelthen skrive Jesper det Dagen i den, der hedder Mest Lovende. Så hvis I gider det, så kunne det være super fedt, så tak for hjælpen til jer, der nu gider. Og ellers så håber jeg bare, I nyder videoen. Hvis I gør, så husk at smide et like, og så ses vi bare i videoen. Peace! Det var ikke min dag i dag, det her. Men ost og temaet simpelthen. Jeg kan ikke se noget som helst. Seriøst? Yep. Du står også bare og kigger ned i jorden. Sådan der. Nu skete der noget. Okay, cheese simpelthen. Skal vi bare lave forskellige oste? Bare... Ja, jeg tænker på noget sponge til en af dem. Ja. Er det ikke en... sådan noget, måske noget orange til en cheddar? Hvad siger du til mig? Siger cheddar, mand. Okay, slap af. Er det ikke det, er det ikke anden? Skal jeg række osten cheddar? Ja, lige præcis. Fuck, jeg er sådan fuldstændig... De tiller mig bare, mit net, det skal være så fucking idiotagtigt. Gør det stadig? The struggle, man. The fucking struggle. Jeg tror kun, jeg ved, jeg sidder i samtale med dig, når du rent faktisk siger noget, ellers så ved jeg ikke, om du er her. Nej, det er fandme tilt. Hvad fanden skal der ske? Jeg tror, at det var nok det, jeg synes, der var det mest underlige ved at starte en YouTube-kanal. Det var første gang, jeg skulle optage noget singleplayer. Det der med at sidde og snakke med sig selv i så lang tid. Ja, det er en underlig følelse. Meget underlig. Men altså, man kan sige, man vender sig jo så alligevel relativt hurtigt til det. Ja, det endte med til sidst, så havde jeg nemmere ved at sidde og optage singleplayer-spil end multiplayer-spil. Ja. Fordi så var det sådan lidt, når man selv havde en samtale med sig selv, så... Man styrede jo selv, hvad fanden det var, man sådan ligesom skulle hen i og sådan noget. Præcis, men også bare det, at i en singleplayer, der kan du jo... Altså, der kan du, det er nemmere at redigere, ikke? Fordi man behøver ikke sådan at skulle tage højde for hvad andre folk siger, og hvor vigtigt er det, han siger på det her tidspunkt. Og, du ved, altså, der kan man bare klippe, som man lige synes. Ja, så er de som regel også bare kort at redigere, fordi man ved, okay, jeg har optaget 20 minutter af første afsnit, så... Ja. De første 20 minutter, så cutter han bare der. Nå, det er også fordi, jeg er begyndt sådan at skulle... Altså, når jeg har optaget 20 minutter sammenhængende materiale, så skal det gerne cuttes ned til omtrent de der 5-7 minutter. Ja. Og det er en af lignende, fordi min erfaring er, at folk vil gerne have lange videoer. Problemet er bare, at... Jeg kan se, at 70% af dem, der så rent faktisk ser de her lange videoer der, de ser under en tredjedel af dem. Og så får jeg faktisk dårligere resultater af YouTube ved at lave en lang video, når den kun har en, altså når den har en gennemsnitlig gennemspilning på under halvdelen af videoens løbetid, ikke? Ja. Så mener YouTubes algoritmer, at jamen, så må det være en dårlig video, hvis de ikke har set det hele af den, jo. Og så er jeg nødt til sådan at holde min video af forhold til... Er det sådan, den gør ind og tjekker? Men de gør sig hen ad vejen. Men det er simpelthen sådan, den går ind og tjekker det, hvor langt folk... Ja. Fordi jeg har nemlig også set, at det er jo det, der er problemet, fordi at mine, for eksempel Arma 3 Live eller Iron Live videoerne, de er nemlig længere, og dem ser folk også. Men lige så snart det så bliver et andet slags spil, så ser de, som du selv siger, sådan mellem 7-10 minutter. Præcis. Og der tror jeg bare, at der er man nødt til at acceptere, at det er the name of the game. Det er det, vi har med at gøre. Mange gange så siger folk også, at de gerne vil have lange videoer, men in all reality, så kan man se, at
at det er jo ikke, altså det er jo ikke det. Det kan godt være den ene person, der skriver det, gerne vil have det, men man har altså også bare lige en, der er også en masse andre, som gerne skulle kigge med. Planen på YouTube er jo gerne at blive set. Og så, ja, lige præcis. Så kan man ikke sidde og lave videoer til den enkelte. Nej, jeg tror også, at det folk, de tit glemmer, det er den der, fordi altså, når jeg for eksempel, hvis jeg spiller et spil, som jeg synes er mega sjovt, altså jeg er sådan en, når jeg spiller singleplayer-spil, jeg elsker spil, der har en fed historie, så jeg er fuldstændig glad med grafikken, jeg er ligeglad med, altså, alle de der ting. Hvis det har en fed historie, så kan jeg godt blive fanget af spillet. Ja. Og så uploader jeg sådan en video, og så folk, det første kommentar, man altid får, det er sådan, kæft noget lorte grafik. Ja, så det slap du fucking af. Prøv at se spillet. Ja. Jamen, jeg overvejede at lave sådan en dengang far var dreng-serie, hvor jeg så viste, du ved, de spil frem, som jeg spillede dengang jeg var barn. Men jeg droppede ideen, fordi jeg ved, at det ville blive sådan noget... Nå, pludselig er det noget lort, mand, og kæft, din er bare skrald. Sådan, slap nu fucking af. Det var skrald, men gameplayet var fucking højt, altså. Jeg kan da, altså, hvis man uploadede den dag i dag, hvis vi uploadede en video med Super Mario fra Nintendo, eller Super Nintendoen, så ville folk jo sidde og grine deres røv laser, men det var det fedeste spil, der var dengang. Og det var sådan unfuckable. Der var ikke nogen, der kunne komme op på siden af det spil der, fordi det var så nyskabende, og så i datiden, det var sindssygt flot. Ja, altså bare de der, jeg kan huske, det var jo et af de første spil, der havde sådan nogle undervandsbaner. Ja. Altså det var jo fandme helt nyskabende, men det var jo nyskabende for hele den platform. Altså, præcis. Det, kan man se det der, det er et stykke toastbrød med ostbrød. Så det skilt. Toast with cheese on top. Jeg ved ikke lige, hvad det var, jeg havde i tankerne. Nå, men ellers så kan jeg lige prøve at gøre noget her. Jeg tror også, det kommer an på den texturepack, man er på. Jeg har jo nok en anden texturepack, end du har. Ja, men jeg kører med sådan en standard texturepack for at sikre mig, at folk får en nogenlunde idé om, at det jeg laver, det skulle gerne nogenlunde ligne det de ser også. Ja, jeg bruger specs. Jeg kan bare meget bedre lide, hvordan det ser ud. Det har meget mere den der tegnefilms look. For satan. Så? Ja. 10 sekunder. Ah, damn it. Ej, vi skulle have lavet en mus. Ja, det skulle vi faktisk. Men det er der garanteret nogen, der har lavet, så det er ikke så originalt. Ej, det tror jeg faktisk også. Se der. Første, ja, der er en mus. Første fucking... Ja, det er skrald. Han får en poop, fordi han stjal vores mus i det. Ja, det er ikke helt dumt, det her. Det er vist den kommende også, det der, tror jeg. Der er lidt mange skiver, eller ikke skiver, krummer her. Selv med pixel art kan man ikke se det i en ost. Nej, det er dine. Det skulle også være en person, der stod Meat Cheese McGee på skiltet. Nå. Det er jo også bare mærkeligt. Altså, hvem skal han tage lagt en ost og et glas vand? den får epic. Ja, det tror jeg. Ej, jeg kan ikke give vores egen legend. Nej, det er mega nederen. Det der, det er jo lort. Jeg kan lige, at der er en, der har sat et skilt, hvor han bare skrev cheese på, som om vi ikke ved, hvad det var, vi skulle bygge. Han kunne så ikke stave til cheese. Altså, jeg kan slet ikke se, hvad det her er. Man kan jo ikke se, hvad halvdelen af de her ting der. Og det er sådan en ostebord. Ja, den får den okay. Hvordan kan man lave så dårlige oste? Det forstår jeg ikke. Fucking lortenet, mand. Femte plads. Vi vil femte plads. Ja. Jeg er nede i startområdet, inden også. The fuck. Nå, den er vand. Ja. Fucking femte plads.
Seriøst, det var jo, det lignede jo lort, det lignede trafik, der ikke var kørt færdig nu, det er de andre. Altså jeg synes, at det, jeg så ikke skide mange, fordi jeg blev ved med at miste nettet der til sidst, men det jeg så, der var vores, der klart den bedste. Det var den, fordi resten, det var sådan noget, så var der en anden, der bare havde lavet en aflang gul stribe og sat et skilt på, hvor der stod ost. What? Nå, okay. Hvem vandt? Det gjorde faktisk en af de værd. Det var sådan en af, de har lavet ligesom et ostebord med sådan nogle pinde i. Åh, oh, men så også sådan nogle små stykker ost. Den var heller ikke særlig penge.